det er ikke mit vand. Har du drukket af det? Ja. Nej. Jeg har. Prøv lige at rykke en lille smule tilbage. Sådan der. Den der kan gå stor bag os. Eller rykke lidt derhen. Stop! Klar med det? Der er ingen, der rører ved det. Nej. Det er sgu da helt. Prøv lige at demonstrere det der igen. Okay, så har vi det godt. Nu finder jeg lige nogle spørgsmål frem. Skal vi sige det? Du vælger bare det, du gerne vil have. Ej, åh, oh, sød hjælper. Så er lige med at sige, hvad I hedder. Og I er fra Esbjerg K. Forfra K. Jeg starter. Hvad skal vi sige sammen? Hej. Hej. Hvis vi skal sige samtid. Du kan bare sige det samme som mig. Jeg hedder Mikkel. Jeg hedder også Oliver. Jeg hedder Heba. Jeg hedder Lava. Det her er Esbjerg K Q&A. Det der allerfleste spørger om, det er, kommer der flere afsnit? Ja. Ja, der kommer flere afsnit. Det gør der faktisk snart. Det kommer snart. Hvorfor tager det så lang tid at lave et afsnit? Det er fordi Mikkel er med og... Nej! Det er fordi nogle gange kan I godt få grineflip. Det er fordi enten er der en, der er syg, ellers er der ikke en, der kan der. Nogle gange kan Mikkel godt få grineflip. Nej, det er ikke rigtigt. Han griner virkelig meget. Ja, nu har vi jo ham overhovedet. Det ved jeg ikke. Nej. Kan du ikke få ham til at gå ud? Okay. Okay, du må godt være med. Yay! Er det nogensinde akavet? Ja. Oh, i fjern. Hush! Hvorfor? Fordi at jeg skulle kvælge Anja. Mig og Mathias i afsnit, jeg tror det var afsnit 4. Nok afsnit 4 med mig og Laura. Er Laura og Oliver kærester i virkeligheden? Mhm. Ja, det er... Men det er mig, der svarer på det. Det var da utroligt. Ja, vi er kærester. Ja. I virkeligheden? Ja, vi er kærester i virkeligheden. Okay, hvad for en afsnit synes jeg har været bedst, det bedste indtil videre? Olle. Femmeren. Okay, Emil. Toren. Hvorfor toren? Nå, den er griner. Toren, den er griner. Hvilken klasse går I? 5. A. Jeg går i 5. A. Jeg går i 5. A. Så er der en, der spørger, hvordan fandt I på ideen? Det kan jeg godt huske, det vil jeg fortælle. Okay. Det startede en dag, da det var sommer. Sidste sommer. Det startede med, at vi var dernede, hvor vi filmede vores teenage. Jeg tror mere, hvordan fandt de på jo alt? Jamen, det er det, jeg skal sige. Og der var alle drengene, og der kørte de på BMX. Og så begyndte Bianca at snakke om, skal vi ikke lave sådan en film? Og så sagde vi bare, jo, det kunne være mega sjovt. Tada! Godt fortalt. Ja. Hvad var det mest cringe tidspunkt af i alle afsnit? Måske ligesom dig. Du sagde, det var... Ej, det tager jeg ikke. Okay, det er en kæmpe fra, ikke? Ja. Altså, hvad er sådan vildt, eller bare sådan... Men det er jo fordi, vores serie ikke er cringe. Ja. Vores serie er ikke cringe. Og mange, der spørger, hvor gamle er I? 11. Jeg er også 11. Snart 12. 11 og 12. Er du 12? Ja, 11,5. Jeg bliver 12 om 4 måneder. Jeg er 11. Så spørger Sora, har I søskende? Jeg har en lille søster, ja. Jeg har to storebror. Og en lille søster. Jeg har ikke en lille søster. En lille på Stockholm. Jeg har tre storebror. Ja. Vil I sige hej, Sora? Hej, Sora! Hvem filmer SPLK? Bianca. Power Space. Power Great. Ja, hun sidder bag kameraet lige nu. Hun er sjov at lave video. Ja, det er hun. Okay, så er der nogen her specifikt til Oliver. Ja. Der er ret mange, der synes, du er ret lækker. Jamen, jeg er optaget. Ja, han er optaget. Det var godt svar. Hvorfor er pigerne så lækre? Ej, dem skulle du ikke tage, Bjørn. Hvad er jeres livret? Lasagne. Lasagne og tacos. Lasagne. Kun lasagne. Og er I bedste venner i virkeligheden? Ja, det er I fandme. Vi er fandme makkerpakker. Er Laura og Heppe bedste veninder? Ja. Yeah. Hvad er jeres yndlingsfarve? Jeg har mange. Må jeg sige dem alle sammen? Først kommer blå, så kommer grøn. Min er lille. Blå. Så kommer lille, så kommer orange, så kommer gul. Okay, jeg er sådan mørkeblå i det. Nice. Er der kommet? Vi gider ikke have drenge ind lige nu. Er der kommet? Hvorfor? Sådan er man skåret dame. Super. Er du forelsket i nogen, Heppe? Nej. Ah, gør nu, Heppe. Bjarke, du skal ikke tikke. Jeg er ikke. Er du forelsket i nogen, Heppe? Nej.
Nej. Hvor mange gange har I grint i det hele, spørger Mads? Mange. Hele tiden. Mange gange. Lidt for mange gange, måske. Hvad kan I bedst lide? Instagram, Snapchat eller Musical.ly? Instagram. Snapchat og Musical.ly. Nice. Det var alle spørgsmålene. Fedt. I kan sikkert lige sige tusind tak for alle de søde beskeder. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Hej. Tusind tak for alle de søde kommentarer. Ja, og vi ses. Hej. Hej.